Velkommen til dette stilfulde luksussommerhus med pool ved Hovstrup Strand. Dette luksussommerhus rummer lækre faciliteter, der sørger for, at I får den bedste ferie med både afslapning og en masse aktivitet. Her er plads til 18 personer, og der er noget for enhver smag. Sommerhuset ligger tæt på vestkysten i området Hovstrup Strand. En rigtig perle ved Vesterhavet. Sommerhuset rummer et stort køkkenalrum med plads til alle husets gæster. Her kan man lave mad, hygge sig i sofaen og samtidig med holde øje med poolområdet. Sommerhuset har 7 gode soveværelser fordelt i husets 2 ender. På Hemsen er der 4 sovepladser, som børnene helt sikkert vil elske at indtage. Husets store aktivitetsrum rummer plads til udfoldelse og afslapning i husets egen bar. I poolområdet kan man til en dukkert svømme mod strømmen, slappe af i spaen eller nyde varmen i den store sauna. På grunden forefindes trampolin, boldbane og legetårn. For få kilometer når man Hovstrup Strand, der er en af Danmarks skønne sandstrande. Her kan hele familien nyde stranden og tage en dukkert i bølgen blå. Vi glæder os til at byde jer velkommen i dette skønne luksushus.